Ja, velkommen til vores lille demo-video her. Her der scanner vi så QR-koden, ligesom man vil gøre på toiletterne, som vi betjener. Så bliver man sendt til den her side. Hvor at vi har muligheden for at kunne logge ind. Man kan også registrere, vi kan også fortsætte som en gæst. Lad os første omgang prøve at registrere os her. Så vi kalder den her for test. / cbs.dk. Passwordet er test og test. Jeg må have stadig noget forkert her. Sådan der skulle nogle tal ind. Yes. Og så logger den os ind faktisk her med det samme. Her, der kan vi så se overviewet med alle de tickets, vi har lavet. Og vi vil så kunne gå ind og markere dem som solgt. Så bliver den her grøn i stedet, eller den bliver skifter farve i hvert fald. Det er for den betalende bruger. Hvis vi så går ud, og her kan vi så logge ind, men vi kan også fortsætte som gæst. Og det er her, man så kommer ind for at lave ticketen. Her der kan vi se en lille illustration af, hvordan det vil komme til at fungere med vores kort. Med at vi så kan se. Normalt burde den tage lokation også. Det kan være, at jeg kan sætte den på telefonen. Og her vil vi så kunne skrive problemet med, at håndvask. Og så kan vi skrive, håndvask er i stykker. Og det er sket på Solbjerg Plads. Og så vil vi kunne tage et billede af det her. Og sætte den ind sammen med. Man kan også scanne QR-koden. Men lige nu åbner det i virkeligheden også bare kameraet. Yes, så var den klaret godt. Og så hvis vi går tilbage. I et øjeblik. Så kan vi logge ind her. Det var /cbs.dk. Og så vil vi kunne se, at vores ticket ligger heroppe. Og nu bliver de også endelig opdateret for, da vi solvede de andre før med toilettet. Yes. Gemmer er solgt. Ja, det er, hvad vores app kan lige nu. Og der er selvfølgelig nogle andre ting, vi også gerne vil have i fremtiden. Noget support, sådan noget profil og noget language. Men det bliver til fremtidigt arbejde. Så tak for den her gang.